Så er der et spørgsmål fra Erling Nielsen. Han skriver, hvad med børn og skistave? Erling, kig og lær. Hvornår skal børn bruge skistave? Hovedreglen den er enormt simpel. Når de vil. I starten er de ikke ret gode til at styre dem, og som voksen må man tage dem, når man skal med liften. 3 år, det er for tidligt. 5, vil jeg sige, er en god alder. Frida derovre, hun er 5. Hun skal have nogle stave her. Problemet er bare, at de skal være lyserøde, og det har vi ikke kunne finde. Og når man så ugen efter endelig finder nogen i den helt rigtige farve, så er de alligevel for besværlige at køre med. Er der en mor, der koldt de her stave? Jeg kan ikke. Og lad børnene gå rundt på de flade områder, gerne med nogle af forældrenes stave, er i virkeligheden en fantastisk måde at få dem til at udvikle deres skiløb. De lærer meget mere, når de går ned på det flade, finder ud af, hvordan det er at bevæge sig på skiene, end når de står passivt og kører nedad. Så du er ved at lære det nu, Anton. Kom. Så vil du ikke komme. Se, det er jo faktisk meget typisk et lærestykke i, hvad man ikke skal gøre som forældre. Sige til børnene, hvad de skal gøre. Komme eller gå eller et eller andet. Så er det bare ikke sjovt mere. Det skal foregå i deres tempo. I need the money.